Nå. Ja. Hvad, Anders? Det er så fint. Det er så fint. Det passer til Frække, den der. Og så skal du have en halv. Det er endelig. Der skal hældes lidt ud. Det skal kun være halv. Lidt mere ud. Ja. Passer det nu? Måske lige lidt mere ud. Nej, altså hældes fra. Ja. Og prøv at se ned, hvis det regner ned. Jeg må vist få lidt mere i sådan her gang. Kan du få en lille smule mere i? Nu er det perfekt. Super. Synes jeg nok. Yes. Godt, Anders. Skal lige ind og have det.